Når vores entreprenører kommer ud og tømmer en bundfældningstank, så ser de tit og ofte, at de er i stykker og revner og sådan noget. Det er rigtig slemt. Så prøv lige at se billederne her. Det er rigtig vigtigt, at man får skiftet dækslet, hvis det er et tegn på revner og brud, ligesom det her. Tjek løbende op på sikkerhed med de her, til de ikke har de her revner og brud. Det handler ikke om, at dækslet det er let eller tungt. Jeg husker sig her, at det passer til det nedenunder. Og hvis det skal skiftes, det dæksel, så skal du huske, at det skal en autoriseret kloakmester til at gøre det. Her er et rigtig godt eksempel på, at dækslet det faktisk ligger løs. Så hvis man kommer lidt skævt indenunder med en bil, så kan man få skubbet dæksel til side, og så kan det opstå en farlig situation. Det er rigtig vigtigt, at du har sikkerhed i top rundt om dine dæksler og sådan noget. Og hvis du er i mindste i tvivl, så kontakt en autoriseret kloakmester.